Godt. Så kører den her fint og flot. Jeg har forberedt en lille formular her til jer. Bare lige så vi har et eller andet, vi kan starte op med, så vi kan kigge på, hvordan de her valideringskontroller i .NET-frameworket de fungerer. Det er et super godt værktøj, og det gør det rigtig nemt at validere på sin formular. Man kunne selvfølgelig, det har I jo set før sikkert, man kunne smide en JavaScript-validering ind, eller man kunne sidde om i sin ASPX code behind-filen og skrive en masse validering med if-sætning og sådan noget ting. Problemet med JavaScripten, det er, at den kan man bare disable i browseren, og så er der ingen validering på ens formular. Det er ikke så hensigtsmæssigt. Den anden med at lave sin validering, kode sig ud af den i sin code behind, ja, det fungerer, og ja, altså det kan være en god løsning. Det er en meget fleksibel løsning. Men det kan godt være lidt tungt at arbejde med, og det kræver sådan en masse ekstra arbejde. .NET-frameworket har indbygget sådan nogle kontroller, der gør, at når man nu trykker på send-knappen, så kan den lige gå ind og teste en hel masse ting, og sikre, at den ikke sender data. Og den har noget indbygget client-side og noget indbygget server-side. Så den er egentlig ret ligeglad med, om JavaScript er enabled eller om det er disabled. Den gør det lidt lækkert, når det er enabled, at man ikke submitter, og den sådan er mere sådan interaktiv. Men hvis det er enabled, JavaScript, eller disabled, så prøver den at submit, og så laver den server-side validering, uden at man skal sidde og skrive en masse koder. Så det er super smart. Som I kan se her, når jeg trykker send på den her dims, så formulardata bliver sendt igennem. Der er en event knyttet op på den her button, som kører over på server-siden. Sådan en event, og det betyder, at der er blevet sendt noget data. Det skulle vi jo gerne forhindre. Man skal ikke bare kunne trykke på send, og så ryger der data igennem. Det håber jeg, I kan fange konceptet med. Og jeg har lavet en drop-down-liste her. Jeg har lavet noget med kodeord og gentage kodeord, og så noget med en e-mailadresse, for lige at prøve nogle af de her forskellige valideringskontroller af. Der er nemlig nogle gode værktøjer. Lad os prøve at gå ned og kigge en gang, hvad der sker hernede i vores... Ja. Jeg har jo som sagt smidt en formular ind her. Jeg har bare kastet lidt bootstrap på, for at få det til at se lidt pænt ud. Det er egentlig ikke så vigtigt, om der er bootstrap på eller ej. Det vigtige her, det er, at jeg har en tekstboks. Den her tekstboks er jo af typen, det her øjeblik single line. Man kunne have kaldt det af typen e-mail. Hvis vi gør det, så kan man herude i browseren få den her, så burde den gerne komme frem og sige, det gør den så ikke, hvorfor gør den ikke det? Men det kan godt være, at jeg skulle build, eller også skal jeg skrive med stort e-mail. Build, bare lige så I kan se, at der er faktisk også de her fine indbygget. Det er der så ikke, hvorfor er der ikke det, forstår jeg ikke. Normalt vil den komme frem og sige, at det her det er ikke en e-mail. Det gør den selvfølgelig, når jeg trykker noget i den. Indtast en e-mail. Det er ikke den form for validering. Den kan man jo igen, man kan faktisk gå ned i HTML herinde og fjerne den der lille e-mail, det, sådan at den stadigvæk så smitter. Det er ikke sikkert. Det er det, man kalder HTML5-validering. Det er ikke sikkert. Så det vi gør i stedet for, det vi kalder det bare en single line, helt almindelig standard. Single line builder. Og så går jeg lige igennem. Jeg har lavet her, nu tager jeg lige udkommenterer begge to. På bum. Jeg har taget og trukket sådan en required field validator ind. Man kan skrive det hele i hånden, hvis man har lyst til det, eller man kan tage fra sin toolbox, hvor den nu lige måtte være blevet af, der ligger herude. Inde i toolboxen, der kan man heroppe i søg, når den engang ellers lige gad at åbne op. Der kan man skrive noget med validering, og så kommer der nogen frem her, som I kan se. Compare, custom, range, regular, required og validation summary. Denne her, der hedder en required field validator. Når man river den ind, så kan man knytte den op på et formularfelt. I det her tilfælde er det en tekstboks, jeg vil sikre mig, at der er noget data i. Required field validation har en egenskab, der hedder control to validate. Den kan man også finde over i properties hernede i bunden. Der er noget der her. Control to validate. Der kan man skrive den ID på det element, man skal validere på. Igen, det er en tekstboks, så man tager selvfølgelig tekstboks e-mail og skriver i det felt. Og hvis man ikke gør, jo, så er der også en error message. Hvad skal der stå, når den her den bliver skudt af? Altså når den opdager, at der ikke er udfyldt noget, så skal der jo komme noget frem på skærmen, og det kan man så skrive her. Normalt så står der et andet required field message ting. Fjerner man bare og skriver sin egen besked. Det er de to første ting, altså hvad er det for en kontrol, og hvad er det for en besked?
Så kan man så vælge sådan nogle ting med display dynamic. Det spørger, om skal den fylde noget i HTML'en. Altså hvis ikke den bliver skudt af, skal den så stadigvæk være plads til beskeden, eller skal den først dukke op? Og så selvfølgelig, hvis man vil have nogle farver på noget. Jeg vil gerne have den til at lidt rød ud, så jeg har givet den en bootstrap tekst danger, så bliver den rød. Og det er sådan set det. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi har sat den her på. Jeg trykker på send. Hvis I lader mærke til, det ved jeg ikke, om I så, den submittede ingenting. Der var ikke nogen lille ting, der lå kørt rundt her. Og kommer simpelthen frem med det samme til, udfyld e-mail. Så putter jeg selvfølgelig det i her. Og nu har jeg jo en anden en på, så det er lidt snyd. Bum bum. Nu forsvandt den. I det, jeg hopper ud af feltet, så siger den, hov, der er noget i feltet, nu er det okay, nu kan vi få lov at submitte. Så jeg trykker send, så ryger den igennem og siger, hov, der blev modtaget data. Så det er en simpel måde, man lige kan kaste den validering igen. Træk en required field ind, bum, så kan den ikke få lov at submitte, før at den her den er udfyldt. Og det skal man jo selvfølgelig gøre på alle sine felter. Så jeg havde jo en kodeord, så man skal jo også lige putte en required field ind på sit kodeord. Og det samme på gentag kodeord. Jeg tager lige og udkommenterer alle sammen. Og drop-down-listen dernede, den skal også være udfyldt. Så vi tager lige builder, Ctrl, Shift B. Og herude i browservinduet, når jeg nu trykker submit, bum, så siger den alle sammen, hey, du skal altså lige huske at udfylde. Og efterhånden, som jeg får skrevet noget i den, og hopper ud, så hopper den væk. Tjekker den så også som password, eller ikke? Det er så det næste. Der sker noget nemlig. Det er også, man kan sætte tekstboksen til at prikker. Ja, men jeg har med vilje, så I kan se, at det ikke er... Hvis I lægger mærke til nu her, når jeg har skrevet noget, som ikke er en e-mail. Det kunne være rart, at man kunne teste på, om det her noget, der ligner en e-mail, eller er det ikke noget, der ligner en e-mail. Der er simpelthen indbygget i det her valideringskontroller, at man kan tage det, der hedder en Regular Expressions Validator. Vi kan simpelthen formulere et eller andet udtryk, som skal matche et eller andet mønster. Så det der er i tekstboksen skal matche det her mønster. Og den her Required Field Validator, eller Regular Expressions Validator, den har jeg nu lagt sammen med min tekstboks og den første valideringskontrol. De tre her ligger lige under hinanden. Det er sådan set bare, at de så sidder det samme, når de bliver skudt af. De lander nogenlunde samme sted. Regular Expressions Validatoren, den har også en control to validate. Så hvad er det for et felt, jeg skal kigge på, når jeg bliver skudt af? Det er jo selvfølgelig stadigvæk tekstboks e-mail. Og fordi de her to Required Field Validatoren og Regular Expressions Validatoren, fordi de ligger sådan under hinanden, så er det Required Field Validatoren, der bliver skudt af først. Er der overhovedet noget i feltet, eller er der ikke noget i feltet? Hvis der er noget i feltet, okay, så kigger den her Regular Expressions Validator så på det, der nu ligger i feltet. Opfylder den, og så kommer der så et lille smør herover. Opfylder den det her? Ja, det er det, der hedder et regulært udtryk. Og hvis man ikke lige ved, hvordan den ser ud, så kan man i de her valideringskontroller, man kan lige hoppe ud i Design View, og så kan man finde sin control. Det her øjeblik, der er det den her. Og så kan man gå herned i sin Properties vindue, og så kan man lede efter noget, der hedder et Validation Expression. Og jeg ved ikke, hvorfor de har været sådan lidt bøvede, når de har lavet Visual Studio, men det er kun, når man er i Design View, og man får de her små tre prikker frem. Det er lidt øv. Men de her 3 prikker kan man klikke på, og så kan man få en hel masse eksempler på sådan klassiske ting, som folk kunne finde på at validere på. For eksempel, er det en internet-URL, eller er det en internet-e-mail-adresse, og det er jo så det, vi gerne vil kigge på. Så man behøver ikke at vide, hvad et regulært udtryk i virkeligheden er, og hvordan alle de her mærkelige tegn hænger sammen. Det er noget med, at det er et ord, og så noget med, at de skal kunne have nogle patterns og kunne gentages og sådan noget, men det er egentlig ikke så vigtigt, at man ved præcis, hvad der står her. Man skal bare vide, at det her er et udtryk, som matcher mod en e-mail. Det virker sådan rimelig fornuftigt. Det gør det i den grad nemmere. Så man skal jo lige huske control to validate, og så validerings-expression på en regular expressions validator. Jeg føler med ledenhed, dem der skal kun det der i hovedet. Det er der jo nogen, der kan. Det er nogen, der er virkelig super nørdet, der bare lige kan skrive den der på. Ja. Nicky? Hvad sker der, hvis du fjerner alt, der står i validation expression, og så trykker på top-base? Nada.
Desværre kan man ikke få IntelliSense på den der. Det havde været super nice, hvis man kunne det. Måske man kunne have klikket på den her og fået et eller andet frem, men det kan man heller ikke. Man skal lige ud i Design View for at få hjælp via den der hernede i Validation Equation. Det skal man bare lige vende sig til. Sådan er det. Man kan også kopiere den, når han ligger her. Ja, men det må I jo selv om, hvordan I nu vælger at gøre. Det er jo... Error messages, som der kommer, når der er en lille udfyldt de rækker, kan man få den op i placeholderen, så det kommer ind i selve teksten? Mere noget JavaScript og noget, ja, så kan du godt. Men nej. Så man kan gøre mange ting, men det... Så de her to, det finder ud af, er der overhovedet noget i e-mailfeltet, og hvis der er noget i feltet, opfylder det så de krav, der skal til for din e-mail. Sådan rimelig ud af den vej. Nu har du en tekst lige med, og så ikke noget imellem i din required field validator. Den her, ja, det kommer jeg til lige om lidt. Det er godt, du lige har spottet den, men jeg skal nok fortælle, ja. Der er en pointe med dem nemlig. Men vi skal lige, inden vi går videre, så har vi jo igen, som I lagde mærke til herude, at når man skrev noget i, så skriver den, at de her to password er ikke ens. To koder er ikke ens. Der ligger det, der hedder en compare validator. Og hvis man ser, at den her, der er igen selvfølgelig en required field validator på begge passwords. Man skal simpelthen tage noget begge to. På den sidste af dem, fordi der jo skal være noget begge to, så sætter jeg det kun på den ene. Man kunne sætte det på begge to, men jeg sætter kun på den ene og siger, hey, tag lige og kig, når der nu er noget begge to, at de to felter så ens. Compare validatoren, den har en control to validate, som man jo tager, hvad er det for en kontrol, jeg skal kigge på, og så har den en control to compare. Hvad er det for en kontrol, den skal sammenligne med? Og den her, den sidder jo nede ved gentag password, så den er jo, giver mening, at den skal validere på gentag password, men den skal sammenligne med password. Nu tager den simpelthen værdierne i de to felter og siger, på, er de to ens? Hvis ikke de er ens, så siger vi, hey, stop, det får I ikke lov til. Så på den måde kan man bruge en compare validator til at sammenligne. Det er sådan nok de valideringskontroller, man kommer til at bruge oftest. Der ligger så også en, der hedder en range validator. Nu havde jeg ikke lige lavet en ting, hvor man kunne bruge den på, men det kunne måske have været hernede på drop-down-listen. Det kan vi da jo lige putte ind, bare lige for at se, hvordan den virker. En range validator. Hvis I lægger mærke til, at jeg har lavet en drop-down-liste her, jeg har bare lige smidt nogle elementer ind manuelt her, fordi jeg har ikke nogen database eller noget. Det laver bare en simpel drop-down med 1, 2, 3, og så er der value 1, 2, 3, og så det øverste har ikke nogen værdi. Så den her required field validator, hvis ikke der er en value, så siger den, hey, du skal vælge noget. I det øjeblik, man har valgt noget, der har en value, så holder den jo op med at være required. Så kan vi jo så bruge vores range validator til at kigge. Har man valgt noget, der ligger inden for et eller andet interval? Og hvis vi ser herovre i vores properties vindue på den, så skal vi selvfølgelig vælge, hvad det er for en kontrol, man skal validere på. Og igen, det er drop-down list 1. Det skal selvfølgelig ikke hedde drop-down list 1, hvis det var et rigtigt projekt. Så hvad er det for en valg? Hvad er det, jeg skal kigge på? Så er der så en minimum og en maximum value. Kan lige komme tilbage til, hvis vi ellers lige kunne ramme. Hvor fanden blev den af? Når jeg hoppede ud af den, det var det, der gik galt. Hvor fanden blev den af? Er det mig, der er fuldstændig blind, eller hvad? Range validator. Nå, så skriver jeg det lige manuelt her. Maximum value, der kan man give den en værdi, og så er der en minimum value. Og det kunne godt være, at vi siger for eksempel maximum value her, det skal være et 3-tal, men minimum et 2-tal. Bare lige for, at vi kan få den til at se, at den virker rent faktisk, hvis man vælger et arm. Mangler control to validate. Det troede jeg faktisk, jeg havde valgt, men den sprang fra den. Control to validate, drop down list 1. Der er så noget med en eller anden error message her, der skal ikke stå range validator, der skal jo stå vælg noget andet, bare for at komme med et eller andet. Og så igen skal vi jo have en eller anden farve på den, så den ser lidt pæn ud. Så smider jeg også lige en CSS-class på den. Bum. Godt. Hvad sker der så, når vi kører den herude i browservinduet? Vælg noget. Når jeg trykker send, så siger den, når jeg vælger etteren, så siger den, hov, vælg noget andet. Og læg mærke til nu, der er luft imellem. Det er fordi, at min regular expressions validator, den er ikke display dynamic.
Men det display dynamic, den gør, den fylder noget, så længe den er display static. Men nu siger den vel noget andet. Toeren, nu tillader den, at man går videre. Så det er en nem måde at vælge for eksempel priser, eller hvad er din alder, eller hvor mange fingre har man, eller whatever det nu er, man skal have at vide igennem et formularfelt. Så kan man bruge en range validator. Ja. Så var det jo, som Rune han lagde mærke til, at der stod noget med tekst i det ene felt herovre. Det er fordi, det kunne godt være, at man ikke ønskede, at der skulle komme de her ting frem ud for hver felt. Det kunne godt være, at man ville have sådan en opsummering af sine fejlbeskeder i stedet for. Der ligger nemlig noget indbygget i det her fine system, noget der hedder et validation summary. Jeg har bare trukket validation summary ind og givet den en CSS-class, bare lige for, at det kommer til at se en lille smule pænt ud. Men i virkeligheden er det det eneste, der er gjort. Så når vi kører den her i browservinduet, og jeg trykker send, så kommer der jo alle de her fine beskeder herover. Og de har bare valgt at placere dem der. De kunne komme nedenunder, ovenover og komme i et pop-up ligegyldigt. Der kommer nogle beskeder ud omkring, hvad er det for nogle valideringer, der fejler. Og der står jo selvfølgelig udfyld e-mail og udfyld e-mail. Ugyldig e-mail. Ugyldig e-mail. Hvis ikke man vil have den her fejlbesked, der hvor valideringskontrollen ligger, så kan man gå ind og sætte den at bum bum bum. Det burde man i hvert fald kunne. Det undrer mig lidt, at den så stadigvæk gør det. Tekst skulle være lige med... Jeg tror, det kan komme validation group på. Ja, ikke helt. Det kunne have været den, men det tror jeg ikke, det er. Nu sætter jeg bare en stjerne ind i stedet for. Så man kan få den til at komme med en lille stjerne, eller den burde være, hvis der bare stod tekst, fordi men det gør, at man bare skal sætte et mellemrum ind, så der er en blank space. At så kommer der kun noget frem herover i validation summary, frem for at komme frem der, hvor valideringskontrollen fysisk er placeret. Så det er jo lidt op til, hvad er kravene? Hvordan har man fået at vide, at tingene skal se ud, når de nu kommer... Er der nogle krav, eller er der ikke nogle krav? Det er jo... Men det er i hvert fald muligt, at man kan lave sådan en fin lille summary der. Trykker send, bum, og så går det igennem. Udfyld password 134, 134, vælg noget, 2, trykker send, og så bliver der formulardata røg igennem. Og så er det jo selvfølgelig så om i ens code behind, at man jo så selvfølgelig skal lave en hel masse ting. Nu har jeg bare lavet literal, der skriver en besked, men det er jo der, man skal håndtere sine formularer. Der gør man jo det, der nu er krav. Smid i database, send en e-mail, eller whatever det nu er, man skulle. Det er jo igen, hvad er krav. Det her, det handlede om valideringerne. Ja. Giver det mening? Ja. Det er et super godt værktøj. Jeg vil virkelig håbe, at I tager det til jer. Og I simpelthen hver gang I smider et formularfelt ind, så kaster I også lige sådan en valideringskontrol på. Der var så lige et problem, som Nicky han sådan lidt snakkede lidt om. Hvad nu hvis man har, så tager vi lige at kopiere hele det her og sætter en nedenunder. Og siger, nu har jeg 2 formularer. Gensend. 2 formularer, jeg trykker send på den her. Så kommer man jo frem og validerer på det hele. Det kunne være, at der var en opret brugerformular, og så var der en login-formular. Nu har jeg ikke tænkt mig at sidde og lave 2 forskellige formularer, så jeg håber, at I kan se, at det her det er meningen, at det skal være 2 forskellige formularer. Men når jeg klikker på den nederste knap, så er det kun den nederste formular, der skal validere. Hvad kan man gøre ved det? Der kommer en masse dejlige hænder op. Ja, fint, Mathias. En validation group, ja. Det var også det, Janne ville have sagt. Eller? Jeg havde bare sagt, at der ikke på checkboxen og lavet en anden. Ikke være helt nok, desværre. Det rigtige her ville være at putte en validation group på. Og det er jo igen, man kan via sin properties-boksen, kan man vælge at gøre det. Man kan vælge at gå ind her i sin tekstboks. Jeg står i min tekstboks her, så kan jeg limet, og hvis nu vi siger, at det er jo form 1, så jeg synes, det er rigtig godt bare at kopiere den her, fordi alt, hvad der har med den her formular at gøre, valideringskontrollerne, tekstboksene, buttons, alt skal have den her validation group. Så man lige så godt kopiere den, og så kan man lige så godt gå ind her og sige Ctrl-Paste. Så kan man ikke bare lave en overliggende paraply udenom. Nej, det havde været super smart, hvis man kunne wrappe det ind i en eller anden content placeholder, et eller andet. Hvad siger vi? Er det okay? Alle formularfelterne og alle valideringskontrollerne, bare lige for at være helt sikker på, at jeg har sagt det, skal have den her validation group. Bum bum. Og der var en required field validator.
der, og der var en range validator der, og så var der en button der. Og så var der selvfølgelig også validation summary der. Hvor? Ikke, hvad? What? Hold op. Form 1. Og nu prøver vi at køre det ind og se, om det var nok. Når jeg bare har copy-paste, er det ikke sikkert, at det virker sådan. Nej, se. Jeg trykker på den øverste, og det var kun den øverste formular, der blev skudt af. Så på den måde kan man isolere en formular, når vi nu bruger webform, så alt ligger inde i et formtag. Ja, Nicky? Nu har du problemet med, når du trykker enter ind i felterne, Det er så rigtigt, så ja. er du ikke sikker på, hvilken magt det er. Nej. Det kan man gøre ved panel rundt om. Man kan lægge panel rundt om. Ja, lad os lige prøve en gang at gøre det her. Asp panel i den form 1. Og så lægger vi, hvorfor brokker den så? Nå, det var det er selvfølgelig det. Og den siger vi, den lukker hernede. Kontrol KD. Ja. Så læg mærke til, at vi lægger bare et panel rundt om formularen. Ja, og hvad skulle man så gøre, siger vi? Default button, ja. Og submit knap ID'en på, den hedder så button submit. Bum bum. Så når man står herinde og har skrevet nogle ting, og man så trykker enter, nu ved jeg ikke lige, den hopper ikke ind på den knap der. Den anden hedder også submit. Jeg tror, at faktisk alle de andre valideringsstemmer, så der er noget, validerer faktisk på den måde. Det plejer da at være sådan, når man copy-paster en controller, den så helt automatisk giver den en anden idé. Det plejer den at gøre. Nå. Men det er i hvert fald princippet i det, at man kan... Ja. Nå, det vil jeg ikke bruge mere tid på at sidde og fedt med. Der er selvfølgelig, fordi jeg har copy-pastet, at den laver noget ged. Ja. Jeg kunne selvfølgelig bare fjerne den anden formular. Så jeg fjerner lige den anden. Jeg fjerner den her simpelthen. Så er der kun én formular. Enter. Bum. Så sker der noget. Normalt ville det... Så vil den prøve at submit en eller anden. Det kunne være den første formular, den møder. Men en default button er rigtig, rigtig god pointe. Validation group, rigtig, rigtig god ting at putte på. Og så ellers bruge required field, regular expression, compare og range validators. Så det er sådan, man kan lave en hurtig validering. Det kan godt være, at man synes, det er så lang tid at sætte de her ting ind, men det ender ud med at være, at man sparer rigtig, rigtig meget tid. Man ved, der kan kun komme data igennem, når de her de er OK. Nicky? Det er faktisk, ja. About config. Det var næsten rigtigt. Hold op. Jeg er helt sikker på, at jeg skal nok være forsigtig. Og så siger vi JavaScript. Og så er der en, der hedder enabled. For. Nu er der ikke noget JavaScript. Gå ud her. Jeg trykker send. Bum. Nu ved jeg ikke lige, hvorfor den der den kom frem. Men valideringskontrollerne. Valideringskontrollen bliver skudt af. Du må ikke sige sådan noget der. Du må ikke sige, jeg ved ikke. Så bliver du usikker. Jeg virker meget usikker. Det er ligesom at høre, når man stiller spørgsmål til eleverne. Det virkede i går, hvorfor virker det ikke i dag? Det er, vi builder lige en gang, så vi er helt sikre på, at alt er, som det skal være. Så kører vi den. Submit. Spøjst. Det er en fail. Nu er det jo også, fordi vi har copy-pastet og puttet valideringsgrupper på osv. Har jeg nu husket at putte en validation group på den også? Ja, det har vi. Spændende. Faktisk ikke lige helt sikker på, hvad der lige går galt der. Men det er meningen, at man kan disable JavaScript fuldstændig, og så virker det stadigvæk. I kan se, at kontrollerne bliver skudt af. Der sker noget. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvorfor den kommer igennem. Der må jeg erkende. Er det ikke noget for din KPI? Den der formular, jo, men det er kun, når data er blevet submittet. Ja, men det er kun, når I giver button click. Nej, Button click, button click, den burde kigge på valideringskontrollerne. Ja. Lige præcis. Det er... Ja, men den burde bestemt ikke være afhængig af, om JavaScript er sat på eller ej. Den burde være ret ligeglad. Det er den så ikke en eller anden mærkelig grund.
Jeg skal nok prøve at finde ud af, hvad problemet er her, og så komme med et rigtigt svar. Men lige her på stående fod, det kan jeg ikke komme med. Så. Men det er validering. Brug de her valideringskontroller, mens I bygger en formular. Lad være med at vente til I er helt færdige med jeres projekt, og så smid en masse validering på. Gør det løbende. Og det, jeg vil anbefale jer at gøre nu, det var, gå ind i Mettes Planteskole og lav den her opret brugerformular, hvis ikke I allerede har puttet den på. Hvis I har puttet den på, så valider på den. Det er sådan, hvad jeg sådan lige kan huske ud i sådan, at der er rigtig mange, der ikke lige nåede til at oprette brugertingen. Hvad siger I, Tommy? Og du har puttet valideringskontrol på og så videre. Ja, fedt. Jamen, så har du jo sådan set løst den del af det. Så behøver du ikke at lave den opgave. Du er velkommen til at sætte en anden formular op, hvis du vil sidde og prøve at lege med de her forskellige